my god. Har du lige set de her nye heste? Ja, hvem der ejer dem? Ja, det ved jeg virkelig heller ikke, girl. Ej, oh my god, hvad er den her bare cute? Det er sådan rigtig venlig. Ej, den matcher mig. Den der grin, den matcher mig. Ej. Prøv lige at se det her store bæst herovre. Ej, den er faktisk ret cute. Ej, jeg har en idé. Skal vi ikke bare stjæle dem og sådan... Ja. Skal vi ikke... Det synes jeg, vi skal. Ja. Kom her. Hallo. Kom så. Kom så. Så går vi. Kom så. Kom nu. Det her. Rykker den her ikke. Oh my god, de her heste, de er så ustyrlige. Vi skal jo gå helt ned hjem. Det gider jo ikke. Oh my god, hvorfor stopper den altid? Altså... Ja, det er virkelig ikke. De er så fucking... De er ikke trænet, tror jeg ikke. Ja, men nu er der jo mennesker. Ja, men der er jo mennesker. Oh my god, lad mig bare komme op på den hest nu. Sådan der. Nu er vi parate. Den er så mærkelig at sidde på. Altså, den kan jo ikke engang finde ud af... Dens hoved, det er jo sådan... Den lytter ikke engang i noget. Og rolig nu. Altså, hallo. Stop nu. Hvad fanden er der galt med dem? Så, rolig. Oh my god. Okay, nu kom nu. Kom nu. Sådan der dygtig. Kom nu, du dumme, fede, tykke bamse. Og nu må man stoppe hele tiden. Altså, den fede hest derovre. Sådan der, kom nu. Tak. Oh my god, hvor er de bare dårlige til at blive reddet. Jeg troede, det var rideheste. Jeg troede ikke, det var babyer. Altså, de opfører sig som små babyer. Ja, okay. Altså, hvorfor har man overhovedet heste, som der ikke engang er tilredet her? Det er jo et sted for rigtige tilredet heste. Oh my god, vi skal bare til sådan de høje spring på nu, og så skal vi bare begynde at springe. Ej. Ja. Så ja. De kræfter noget, hvor så får de med pisken. Ja, jeg skal lige hente min pisk og mine sådan sporer, og der er nogen, der siger, at de er dyrmishandling, men altså, de har bare pigge på sig. Så nu bliver du fandme der, ellers så får du et fucking klap i røven. Sådan der. Nu henter jeg lige mine ting. Så. Du skal have det her røde underlag på. Sådan der. Og sadlen. Og så skal du lige have det rigtig gode hovedtøj på. Sådan der. Nu har du bare med ikke at løbe væk, fordi så ved du godt, det bliver dårligst for dig selv eller for alle. Og din ven, du skal ikke fucking lytte til din ven eller noget, hvis I åbenbart kan tale sammen på grund af hestesprøve. Altså, nu skal jeg bare lige op, fordi det her fede, gamle lidt lort, det gider eller... Sådan der. Kom så. Kom så. Kom nu. Kom så. Sådan der, tak. Vi skal lige sætte springene op. Kom nu. Kom nu. Tak. Jamen så. Det er travlt, dårligt lidt lort. Kom nu. Sådan der, dygtig. Du får fandme ikke nogen godbidder i dag. Det har du fandme ikke fortjent. Du har ikke fortjent et klap. Det eneste, du har fortjent. Intet. Kom så. Kom så. Kom nu. Ja, dygtig. Oh my god, det mener du bare ikke. Du skal jo blive til en fucking springhest, ikke? Du skal jo ikke blive til sådan en turhest. Kom så. Kom nu. Oh my god, rolig nu. Altså, overdrivningsmaskine, mand. Stop nu. Stop. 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 Hvorfor gjorde du det der? Jeg vil ikke springe ind til. Ej, okay, jeg fucking... Oh my god. Jeg rider så hernede, så... Oh my god, nu har du bare mere at springe. Tak.
Det er det eneste. Sådan der. Bare ned her. Kom nu. Sådan der. Godt. Her. Du. Og så ind nu. Tak. Og så herhen. Jeg går fandme i seng nu. Hvis du fucking flytter dig 1 centimeter. Hvis du går 1 centimeter, så kommer der ikke fucking med resten af livet, okay? Tak. Godmorgen, Max. Godmorgen, Mina. Der er ret stille over i stallen. Vent lige. Ja. Hvad så? Boksene ser tomme ud. Nej. Nej. Det er ikke godt, det her. Nej. Hvem hvis de løber væk og blev magiske, og så er de bare... Det ved jeg sgu ikke, hvad jeg skal sige til. Bok? Nej, hvis de løber tilbage til Wildwoods. Vi kommer aldrig tilbage dertil. Nej, der er for langt. Men de så da søde ud, og sådan jeg tror ikke, de vil gøre sådan noget. Nej, det tror jeg heller ikke. Altså, den der friser, den ser lidt ud til, at den har set noget, den ikke skulle se. Og det samme med de andre. Den sådan, nej, hvor er min ejer? Og så den her Levisana, den står bare lige så stille, som om... Ja. Nej, der... Prøv at vent. Er der nogen, der har haft mudret støvler herinde? Måske. Og det samme... Nej. Det kunne være... sådan hestetyv, der har taget dem. Det håber jeg godt nok ikke. Nej. Hvis de ser os, så tror de nok, det er os, der har taget nogle heste. Okay, vi er nødt til at løbe. Vi kan ikke sige noget til Herman, fordi han tror sikkert bare, at vi har gjort et eller andet. Men altså, er de her? Det kan være, de har været... Oh my god. De er ikke her. Nej. Nej. Det kan ikke være godt, det her. Det kan det virkelig ikke. Nej, fordi... hvis de er gået ind i byen og blevet magiske, og så er der kommet en udforsker, eller en eller anden ting. Jeg har fornemmelsen, at vi skal gå den her vej. Jeg følger bare dig. Okay. Au, de stikker. Au. Ej, nu skal vi... Det er det mest behagelige at løbe i. Ej. Endelig. Nej. Det kan også være, at de tager med færgen. Tror du virkelig, de vil gøre det? Jamen, færgen kommer jo bare til heste, der vil med. Det er rigtigt. Ej, det kunne jo være, at de faktisk har gjort det, fordi de ikke vil være sammen med os mere. Det har... De kan jo bare forsvinde uden at sige noget. Det tror jeg ikke, de vil gøre. Nej, okay. Det her, det der hove. Sådan en spor af hove. Ja. Og det er en fin galopfart, de har. Ja. Så der har været fart på. Ja. Godt, du er med. Nej. Hvis vi ikke kommer tilbage, så... Prøv lige at vente en gang. Der er der også hov her i græsset. Ja. Og sådan, det er lige blevet lavet for et par timer siden. Her på banen. Nej. Hvad med, hvis de er hernede? Vi har jo aldrig været her før. Jeg har hørt om det, men ikke her.
der... Kom. Prøv at se. Nej, hvorfor har de bare udstyr på? Det der, det er ikke vores udstyr. Nej, det er det ikke. Au, de stikker de her. Au. Endelig. Hvordan kommer man så ind? Jeg tror ikke... Jo, jeg tror ikke, det er hende, der er gamle dame. Den gamle dame der. Nej, jeg tror heller ikke, det er Dorit. Vanilje. Raven? Godmorgen. Kan du godt please det her, Emma? Ja. Men hvordan er det sket? Ja, hvad er der sket, venner? Jeg ved det ikke rigtigt. Der kom bare nogle piger ind midt om natten, vækkede os, tog os med. De sagde, at vi ikke ville få noget mad. Eller det sagde den ene pige i hvert fald til mig resten af livet, hvis jeg ikke stod her. Og sådan. Og så skulle vi springe over rigtig høje spring. Raven, han står på siden. Jeg tror, han har fået sporer. Vanilje har nok lidt så. Okay. Prøv lige at vente. Hvad er det der? Prøv lige at vente. Hvad? Er det mennesker? Nej. Hvem er det, Vanilje? Det er pigerne. Nej. Hvad har de gjort? Ja. Okay. Undskyld. Oh shit. Oh my god. Undskyld. Men jeg holder i din mane, okay? Løb! Kom så, du kan godt. Kom. Oh my god. Vi kom lige ridende forbi dem. Oh my god. Vi er hurtigere end dem. Ja. Vi er nødt til at tage til Wildwoods. Nu. Okay. Nej. Men Vanilje og Raven har da ikke lært at skifte til magisk form og sådan noget endnu. Så de... nej, det her, det kan ikke være godt. Vi er nødt til at skynde os. Kom så. Og det er så tidligt om morgenen. Og så gik de her ud sådan 3:00 om natten og tog hestene. Det er ikke okay. Nej, især ikke, når det er andres. Nej. Der er en rytter. Jeg tror ikke, hun så noget. Nej. Vanilje i magisk form. Et æren. Det kan jeg godt. En flyt dig. En væk. Hvad med Raven? Raven kan... Er der ikke skiftet form endnu? Det er han nu. Ja, det er han. Nej, vi er nødt til at komme tilbage til Wildwood så hurtigt som muligt. Ja, det er vi virkelig. Ja, og der er så langt vej. Vi når derhen på ingen tid, jeg ved det. Ja. Løb. Jeg kan ikke huske, hvilken vej vi skal. Vi skal bare lige rundt her. Nå ja. Så over træstammen, der ligger der. Ja. Nej, der kommer den mere ind her. Og så opad her. Nej. Dygtig. Det tog faktisk ikke så lang tid. Nej. Heldigvis. Og du er med. Tilbage. Det er lang tid siden, vi har været her. Men
det er ikke normalt. Det føles ikke normalt. Han står der stadig. Hvem står der nu? Hesten. Den hest med dødning over hovedet. Ja. Det er ikke normalt, det her. Nej. Har lyset ikke bredt sig ret meget? Sådan, der er ikke kommet mere. Nej, okay, vi skal hjem. Jeg tror, vi skal... Okay, Vanille, hvor vil du godt hen? Jeg vil ret godt hjem, men vi har ikke noget hjem. Hjem. Vi tager hjem til jeres gamle hjem. Det her, det er ikke normalt. Skoven har ændret sig. Det har den. Alt er blevet lidt mere brunt. Bladene, buskene. Nej. Er det ikke, fordi nogle vildheste er ved at miste deres magiske form? Fordi de har mødt den der... Nej, hvis de gør det, så bliver alt fjernet. Men hvis alt bliver fjernet, så er der ikke... Så... Vi er nødt til at redde det på en eller anden måde. Hvad skal vi gøre? Det ved jeg heller ikke. Kom, vi stiller hesten her. I kan bare blive her i området, så løber vi lige herhen. Jeg tager lige grimene ham her. Ja, jeg redder ikke med noget. Sådan der. Oh my god. Jeg tror, vi kan overnatte her. Det er faktisk ret rart her. Ret dejligt. Nej. Er klokken ikke ret mange? Jo, vi har også brugt hele dagen på at ride. Komme herhen. Men solen er ikke gået ned endnu. Og solen plejer jo at gå ned ret hurtigt. Og solen, den bliver aldrig forsinket. Vi er nødt til at finde ud af, hvordan vi kan. Men vi skal i hvert fald sove nu. Godnat. Ja, godnat.